Pænt goddag alle sammen. Mit navn er Rune Breinholt Andersen, og jeg er freelance grafiker. Jeg kunne godt tænke mig i dag at fortælle lidt omkring, hvordan man kan komme højere op i Google, og ikke mindst, hvordan man kan gøre det ganske gratis. Det kræver dog, at man investerer lidt tid i det, og man downloader et gratis program, der hedder Website Auditor. Det her program Website Auditor, det kan man downloade fra linkassistant.com. Jeg skal nok smide et link, så det er nemmere at komme ind til det. Det er som sagt et gratis program, som kan downloades både til PC, Linux og Mac, så der er sgu ikke nogen undskyldning for at komme i gang med at bruge det. Når man har installeret det og startet op, så møder man dette skærmbillede som det første, og det er vigtigt her, det er, at man indtaster en hjemmeside. Nu bruger jeg min egen hjemmeside som en lille test, breinholtandersen.dk, og trykker Next. Derefter skal man indtaste de søgeord, som man gerne vil findes på i Google. Og det kunne eksempelvis være freelance grafiker. Det kunne være visitkort, logo, brochure, hjemmeside. Så er nogle af de produkter, som jeg tilbyder. Vi trykker på Next, og så finder vi den danske Google, og trykker Next. Det Website Auditor nu gør, det er, at den går ind og samler en masse statistik fra Google omkring min hjemmeside. Og ikke mindst, så finder den faktisk også nogle af mine konkurrenter, 10 af mine konkurrenter. Så der kan man faktisk aflure lidt tricks til, hvordan man kan komme højere end dem. Og det tog 12 sekunder, det er jo meget hurtigt. Jeg trykker Finish. Så kommer vi ind på selve statistikken på, hvor mange søgeord der er på min hjemmeside, på min startside. Og det vigtigste her, det er egentlig, at man har så høj score som overhovedet muligt. Og der, hvor jeg ligger højst, det er på freelance og grafiker. Og det er jo sådan set fint nok, fordi det var de søgeord, som jeg søgte på. De andre søgeord, det er logo, brochure og visitkort, der ligger ikke så højt på. Så der er klart forbedringer, man kan gå ind og lave. Derudover så kan man se, hvor mange gange ordet det fremgår på forsiden. Det fremgår freelance, det er 15 gange. 4 gange i min bodytekst, min tekst, og 1 gang i titlen og meta-description og meta-keywords. Mine H1-tags og H2-tags og H3-tags, som jeg har, der fremgår det også nogle gange, og så er der også nogle links til dem. Det kan virke lidt overskueligt, så det nemmeste det egentlig vil være at trykke på reports, så man får genereret en så lidt mere overskuelig oversigt over ens hjemmeside. Og her kan jeg så se, at man får en optimization rate på 40,5%, og det er egentlig sådan, det er ganske godt. Og her kan man se under keywords, det er de søgeord, som jeg har skrevet. Og der er freelance grafiker, den er helt klart i top med 64,2%, så det er ganske fint. Der er dem med det røde, der er nogle klare forbedringer, man kan lave, og der hvor jeg er lavest, jamen det må være på brochure. Så kan vi prøve at klikke ind på brochure, for at se, jamen hvad kan vi egentlig gøre bedre? Og så kan vi se, page title, den er på 31, meta description på 77,3, det er også fint. Keywords, der kan man gøre det bedre. I meta keywords, bold text blocks, der ligger kun på 5,9%. Vi kan prøve at klikke ind for at få en lidt nærmere beskrivelse af hvad det er. Og det er egentlig bare en ganske almindelig bold tekst, som en fed tekst, og det bliver fremhævet på en hjemmeside, jamen det er egentlig med til, at man kan komme højere op i Google. Og det kan man gøre hele vejen igennem. Man kan tage logo eksempelvis, og sige, hvad er det, der er lavt der? Jamen det er igen bold text blocks, altså hvis man bare gør det fedt. Noget der også er lavt, det er image alt text, det er den beskrivelse, der er af billedet, den kommer frem. Og det er også vigtigt, det er noget af det, som Google også vægter meget højt, så det er også en god idé at få skrevet de tekster i hvert fald. Derudover så kan vi gå ned og se mine konkurrenter, og se, jamen hvordan ligger de på eksempelvis freelance grafiker, og på visitkort, og logo, og brochurer, og hjemmesider osv. Alle de søgeord, som du nu har indtastet i din egen søgning. Hvis man godt kunne tænke sig at finde ud af, hvordan ens konkurrenter de har gjort, jamen så er det egentlig bare at lave en ny og taste ens konkurrenters hjemmeside ind og med de søgeord, og så kan man egentlig lure lidt af, hvordan konkurrenterne de har gjort det. Det var lige en kort præsentation af Website Auditor.
Hvis I har nogle spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at kontakte mig. Ellers må I have en super god dag.